1. januar, der kommer der nye regler her hos AVV for at få lov til at aflevere eternitplader. Vi lukker faktisk ud på genbrugspladserne for at modtage eternitplader. Fremover så kan man kun aflevere eternitplader på to anlæg. Det er vores miljøanlæg på Rønnesdal og vores miljøanlæg på Stadevej. Det nye er også, at alle plader de skal afleveres på en palle og være indpakket. Man kan altså ikke komme med dem i løs vægt. Det kan måske virke besværligt, men årsagen til det, det er af hensyn til vores arbejdsmiljø. Både dem, der går på genbrugspladser, men også jer, der går ude på pladserne. Vi mindsker også en hel masse unødig spredning af asbeststøv, når man kører til og fra genbrugspladsen. Det er vi helt ud over nu, når vi beder jer om at pakke dem ind på forhånd. Her har vi en masse eternitplader. De er stablet på en palle, og der er plastik over. Det er sådan, vi skal modtage dem. Man kan også bestille en big bag, og så afhenter vi hjemme. I kan læse meget mere om de nye regler inde på vores hjemmeside, eller ring til os, hvis I har yderligere spørgsmål.